Vand på. Hak. Ja, så må med mig. Hvis de er på easy, så kan de jo ikke engang finde noget at trykke på aftrækken. Det kan jeg love dig for, det kan de holder den bare inde i det, jeg bliver sgu i mig. Min iPhone. Det ved jeg sgu da godt, det er derfor, du bare skal op ind med det, står det bare. Det der. Hjernedød, jeg kan lide hjerne. Det er min nøgler. Hvad fanden laver du? Du sidder og kraft nu. På iPhone. Den er iPhone. Nå, okay. Den kører bare på rundt, så det er den altså. Det er lidt rundt af. Det springer altså lige alle sammen over, når du bliver fra. Ja. Nej. Gør det sikkert. Nej. Nå. Det er mit ben, ikke? Hund. Ja. Jeg ved ikke, du er det, som jeg kan. Ja. En høj afkast. Der er faktisk altid en høj afkast. Nej. Du må ikke spise giraffe. Så han dræber højst. Så er det heldigt, du ramte ham der også. Stop så. Jeg skal lige have den her for at få nogle penge. Nu dejligt, skal vi sige. Kasse. Hold bare gerne. Det er over hvad? Hvad siger jeg? Kasse.